Okay, her kan vi se et DNA, og hvordan det bliver replikeret. Vi kan se DNA-strengene her, som vores nukleotider sidder fast på. Vi har nukleotiderne adenin og thymin og cytosin og guanin. Adenin og thymin vil gerne binde sig sammen, og cytosin og guanin vil gerne binde sig sammen, og det hedder baseparingsprincippet. De sidder sammen med hydrogenbindinger, som kan blive spaltet af vores enzym, som er DNA-helikasen. Det bliver det her, som hedder replikationsgaflen. Så bliver de sat sammen herover i DNA-polymeraset, som gør, at adenin og thymin bliver bundet sammen, og cytosin og guanin binder sig sammen, og så danner det et nyt DNA.